står her ved Rolighedsvej, ved det område af Københavns Universitet, som før også var DTU, som nu skal bygges, bebygges, og der ligger nogle planer for, der er ude i offentlig høring til her i slutningen af februar. Og ideen er jo, at grunden ligesom skal deles op i et område med bebyggelse, beboliger, ungdomsboliger især, og en idrætshal, og så den franske skole, eller prins Henrik skole, som den her nu om dagen. Hvis man kigger hen bag ved mig, så kan man jo se det, der skal være hovedbygningen på den franske skole, der skal ligge her ud af mod Rolighedsvej. Hvis man ser her, kan man se grunden, altså, hvor vi altså så har den her aflange grund, og vi får skolerne her, så får vi byggeri af ungdomsboliger her og ned langs siden. Og så får vi en ældre bygning, som bevares med familieboliger, og så kommer der en ny sportshal her i to etager. Så det er altså skole, sportshal, ungdomsboliger. Det er det, som er planen til det her område. Og den høring er jo så ude nu, og der allerede nu viser, at der er nogle af de omkringboende borgere, som er utilfredse, især med højden af byggeriet. Nu står vi jo her ved den grønne sti, som er den ene afgrænsende. Der går nok et lille areal herovre, der er med, altså omkring badmintonbanen, den gamle bobblehal. Men der ved man ikke helt endnu, hvad der skal ske med, men det er jo herovre, der kommer virkelig til at ske et eller andet. Skolen bliver udbygget den her vej ud. Jeg havde egentlig håbet, at man ville se en plan, der ligesom bevarede den der frie areal, der er herude foran imellem Rolighedsvej og bygningerne. Men skolen kommer faktisk til at gå tættere ud på Rolighedsvej, i hvert fald i en etage. De har et problem med noget sikkerhed omkring eleverne, når de kommer til og fra skolen, så derfor har de altså nogle særlige ønsker her omkring. Hvis vi så vender om og kigger den her vej, så vil man jo altså kunne se de smukke gamle staldbygninger, som ryger. De er bedre blevet bygget om for et kæmpe millionbeløb, og bliver erstattet af de andre boliger. Men her foran plads med de her bygninger, som også bliver revet ned, så kommer altså så en idrætshal i to etager med en grøn plads foran den grønne plads udad mod cykelstien og med café og, jeg har nær sagt, en mulighed for, når man ved at cykle igennem byen, at man kan lave et stop og så lige få en kop kaffe. Og det her store grønne område, det bliver jo så desværre mere eller mindre det eneste, der er tilbage. Altså man kan, et af problemerne, synes jeg, ved det her byggeri, det er jo, at det har en rigtig høj bebyggelsesprocent. Oprindeligt var der i kommuneplanen afsat en bebyggelsesprocent 130 i den ene del af området. Det betyder, at man må bygge lige så meget som grundarealen plus 30% oveni. Og en anden del af bebyggelsen var der tilladt i kommuneplanen en bebyggelse på 160. Det har man slået sammen og sagt, at der skal være en bebyggelsesprocent på 150 for hele arealet. Det vil sige, at der kommer 50% mere etageareal, end der er grundareal. Den omlægning, der ligger der, det er faktisk en foræring til bygherre på cirka 2-3.000 kvadratmeter bebyggelsesret, og det er mange millioner kroner, vi snakker om her, når vi ser det, altså ser sådan nogle beløb. Ikke? Så det her område bliver altså det eneste grønne område, der er tilbage, desværre. Nu står vi jo ved Åge Boulevarden, og man kan måske godt høre larmen af bilerne. Men på sigt er det jo et sted, vi håber, at vi får åbnet Ladegårdsåen. Men det, der foregår på selve grunden, det er jo, at vi har de her bygninger bagved, som oprindeligt var en del af DTU. Det er rimelig nye bygninger. Det, man kalder vådbygninger, det har været steder, hvor der har været laboratorier og lignende, og har været ret dyre at lave, og de er belønnet som smukt byggeri. Det bliver nu revet ned. Man prøver dog at lave så meget genbrug som muligt af det materiale, der indgår i det. Men det bliver så erstattet af en,
ungdomsboliger. Og i den plan, der er lagt frem, lokalplansforslaget, der indgår det, at det skal være på 8 etager. Hvis man prøver at kigge over på den anden side herovre, kan man jo se, at der er 5-6 etagers bygninger ind mod over på Københavnssiden. Så det bliver altså væsentligt højere her. Realiteten bliver det i den plan, der er lagt frem, lige så højt som en 9-etages bygning, fordi stueetagen er dobbelt op, kan man sige, fordi man skulle have højt til loftet. Der har så de fleste partier i kommunalbestyrelsen, og vi har det også fra Enhedslisten, vi har sagt, at det her det er altså et stort problem, fordi selvom skyggen falder på København siden, og det er der så nogen, der mener, så er det ikke så stort et problem, så synes vi stadigvæk, at det er meget højt i forhold til, hvad det er for noget, der ligesom er rundt omkring i højden. Derudover, hvis hvad hedder det, landårsåen bliver åbnet her på den her strækning, jamen så vil man altså opleve, at den kommer til at ligge i skygge, fordi man har en 8-etagers bygning på den anden side. Bygningen kommer faktisk til at gå ret langt ud i forhold til, hvor man kunne forestille sig, at landårsåen kommer. Så det er et af de problemdele af lokalplansforslaget, som har skabt noget røre. Der er beboere i København, som forsøger også at få indflydelse på, hvordan byggeri bliver på Frederiksberg, fordi det er dem, der kommer til at leve med den skyggeeffekt, som kommer af en 8-9-etagers høj bygning. Se bygningen, som den står i dag, den er på lidt over 4 etager, og den nye bygning bliver altså dobbelt så høj som den her. Og hvis man ser over på den anden side, som man kunne se før, så er det jo altså til at tale om de der 5 etagers beboliger, men måske med lidt højt loft. Så måske er det her så i virkeligheden 6 etager. Og åen, kan man jo forestille sig, at den løber faktisk sandsynligvis tættest på det her område herovre på Frederiksberg. Så hvis vi får en 8-etagers bygning her på en 600 meter, så får vi altså en strækning af å på 600 meter, som altid kommer til at være i skygge. Så kan man kalde den dunkelåen eller et eller andet. Men det er i hvert fald i forhold til, at man skal have liv i åen, og man skal have biodiversitet omkring den, er måske lidt problematisk, at man altid er til. Nu står vi jo så på Byrådsvej, lige der ved Åboulevarden, og det vi ser over på her er en del af det der nyere byggeri til det militære højskole, altså DTU's, dengang de havde deres husdyrsundersøgelser og laboratorier her. Det rives ned. Det er jo, som jeg nævnte, et belønnet byggeri, og ikke særlig gammel. Så erstattes det på den her strækning langs med Byrådsvej, der erstattes det så med det, man kalder andre former for boliger. Det er til nogle toværelseslejligheder, altså lidt større end kollegieværelser, men måske til PhD-studerende eller iværksætter. Det er rigtig moderne nu om dagen at sige, at man bygger boliger til iværksætter. Så det har man overvejet der. Der kommer 570 ungdomsboliger i den plan, der er lagt ud. Hvis højden reduceres antallet selvfølgelig også. Og her vil der komme ca. 170 af de der toværelses lejligheder, som er beregnet til lige færdiguddannede kandidater og PhD-studerende, iværksættere af forskellige typer og sådan noget. Og på den anden side her, der kan man så se den smukke gamle bygning der, som bevares. Men ombygges, det har jo været kontorbygning, den ombygges til familieboliger. Antallet afhænger lidt af, hvor store de laver den og sådan noget. Det der er problemet her i forhold til de første reaktioner fra beboerne her i området, det har været, at det faktisk er lidt højt. Det går godt nok ikke op i 8 etager på den her strækning, men man kommer fra de 8 etager, og så nedtrapper man det her. Men det vil stadig være stadigvæk være på de der 5-6 etager, så som planen ligger nu. Så kan man spørge sig selv, jamen bliver det så højt, og bliver bygningen ud mod Åboulevarden 8 etager? Det kommer jo altså an på, at der kommer nogle indsigelser. Jeg håber, der kommer rigtig mange, fordi at så kan vi få reduceret højden. Som jeg nævnte, er der nok flere partier, så hvis der kommer indsigelser, er med på det. Og det håber vi så også bygherrer er.
Der har været en daværende idé om, at vi skulle bygge noget af det som en tårn på 18 etager, men det bliver der slet ikke talt om. Men den her bygning over bliver altså bevaret. Så vi går lidt længere hen ad Bylovsvej, og det vi kan se her er jo dels den der smukke bygning fra en anden vinkel. Der er et problem her omkring, som jeg ikke har nævnt, og det er jo, at alt det byggeri derinde bagved, den trafik, der kommer til og fra der, det kommer til at foregå på den anden side af den bevarede bygning. Så der kommer sådan trafikmæssigt rigtig mange biler ud den her vej, og det er en af de bekymringsfelter, som beboerne i området og dem, som bruger ellers og bor langs Bylovsvej, har peget på. Hvis vi ser til den anden side, så har vi jo her, der hvor den franske skole, eller forhængende skole, skal ligge. Den her bygning, vi ser på her, den rives ned, og så bygges der en ny bygning. Og et af problemerne her er jo, at skolen har brug for et vis antal kvadratmeter. Og en af de ting, de har i første plan her, som er ude i høringsfasen nu, det er, at de faktisk bygger højere op her i hjørnerne, både i enden over ved den grønne sti, men også her. Og det vil sige, at skyggeeffekten for beboerne her på Bylovsvej på den her side, som jo ellers har solen fra middag og så ud til på aften, den bliver væsentligt reduceret, fordi der har man altså her, kan I se, den bliver vel en 10 meter højere end den, måske kun 8, end den bygning, vi ser her. Og det giver altså et problem, og spørgsmålet er jo, om man kan få skolens planer til at blive ændret sådan, at man trækker noget af det højere byggeri, eller de kvadratmeter, som de gerne vil have for at kunne have en tilstrækkelig størrelse på skolen, at dem trækker man længere ind. Skolen har så også brug for, og det er et andet trafikproblem i forhold, de har jo brug for sådan en afsætningsplads. Altså nu siger vi jo godt nok, at vi helst vil have forældre ikke kører deres børn til skolen, men til sådan internationale skole, den franske skole, prinsenderskolen, så vil der komme børn mange steder fra, og nogle af dem er børn af ambassadefolk og lignende, og derfor skal der dels være en mulighed for, at de ude på Rolighedsvej kan komme ind og sætte af børnene af, og det skal foregå på en måde, som lever op til de sikkerhedskrav, som ambassaden faktisk har stillet på det her område. Men alt i alt, altså noget af det er rimelig spændende. Noget af det er rigtig rart. Vi får en moderne idrætshal i 2 etager. Vi får nogle flere ungdomsboliger ud af mod Åboulevarden. Det giver et problem, fordi at det jo også er en stærkt befærdet vej, og alle lejligheder kommer til at vende mod nord. Vi får nogle lidt mere andre spændende boliger måske herud af mod Bylovsvej. Men generelt, altså alt for tæt bebygget, alt for højt. Det er i hvert fald de bemærkninger, som foreløbig er kommet fra borgerne i området. Og jeg håber, at rigtig mange udnytter den mulighed, der er for at komme med høringssvar til den lokalplan, der nu er ude i høring. Det skal ske inden den 20. og 21. februar, men det skal I lige tjekke på nettet.